Så hej, jeg hedder Mette Berbak Bass, og lige nu sidder jeg hos Turbineforlaget i Aarhus i deres kantine. Der er lidt baggrundsstøj, men jeg vil lige give jer sådan den allerrene nye energi, jeg har, fordi jeg har hentet min bog, der lige er kommet for tryk. Den hedder Kulturspejlet, nøglen til global succes. Og den handler jo om kulturforståelse, om hvordan vi kan blive bedre til at have med hinanden at gøre, når vi kommer fra nogle forskellige lande og forskellige kulturer. Så bogens hovedpointe er, at vi danskere, vi er faktisk rigtig ekstreme. Det ved vi ikke. Vi tror, vi er sådan meget moderate mennesker, fordi vi har den der lighedstanke, ikke? Men vi er rigtig ekstreme, hvis man ser på alle de her kulturparametre over landene. Så ligger Danmark altid i den ene ende. Og det er jo for eksempel på sådan nogle parametre som tillid, have tillid til hinanden, tillid til regeringen, tillid til velfærdsstaten. Eller vi har en høj grad af selvstændighedsfølelse i Danmark. Vores unge er meget selvstændige og tager ansvar og virkelig tager opgaven til sig og sådan noget. Og det er noget, der er specifikt og specielt for os i Danmark. Vi har et lavt og fladt hierarki og en uformel omgangstone, og vi har i det hele taget sådan 7 forskellige parametre, hvor vi er meget specielle, og dem har jeg altså behandlet i den her bog. Bogen den handler også om alt muligt andet. Den handler om kulturmøder, hvad man skal gøre, når man kommer i konflikter, eller man har problemer og misforståelser med folk fra andre kulturer. Og den har både sådan det forretningsmæssige, hvor jeg fortæller meget om russisk forretningskultur, fordi jeg er jo russisk kulturtræner. Og så fortæller den om det private, fordi det er måske ikke alle jer, der ved det, men jeg er gift med en dejlig mand, der hedder Jem, og han er tyrker. Så jeg har prøvet at opleve, hvordan det er at være dansker og skulle giftes ind i en muslimsk familie og tage stilling til sådan noget som mad. Skal vi spise svinekød? Skal vi ikke? Hvad gør vi ved kirke og dåb? Og skal vi giftes i en kirke eller rådhus og alt sådan noget? Og en hel masse fif og personlige historier og beretninger er den her bog altså også fuld af. Så skal jeg lige vise jer nogle billeder, fordi jeg har fået en skøn tegner, der hedder Lise Kravin, til at lave tegninger til bogen. Og her er blandt andet en, der hedder Den Grimme Baby, som viser, hvordan tyrkere de siger, du er en grim lille baby, du er grim. Og det synes vi danskere er en underlig ting, og det kommer jeg så ind på, hvorfor tyrkerne siger det til deres børn. Der er rigtig, rigtig mange fine ting. Bogen er, der er sådan et helt arbejdskapitel, hvis du er sådan en type, der gerne vil lære noget, jamen, så kan du tage noter i bogen og lære, jamen, hvordan er det, du er i din familie og din måde at se verden på og kultur på. Og der er også en masse spændende interviews. Jeg har fået nogle Ruslandseksperter med på rådet, så jeg har Samuel Rachlin og Flemming Rose, og en dygtig forsker, der hedder Per Dalgaard, og en rigtig, rigtig skøn mand, der hedder Jørgen Bollesen, der arbejder inden for Eksportkreditfonden. De har hver givet deres bud på, hvad er det, der sker i Rusland, og hvordan er det, vi danskere og russere, vi kan hænge sammen. Og så er der 2 tyrkiske par, jeg har fået med, fordi I skal jo ikke kun høre, hvad jeg siger, men også hvad alle mulige andre siger om det at være dansk-tyrkisk gift. Så de her 2 tyrkiske par, de giver deres bud på, hvad det her det handler om, og hvordan man kan få sådan et tokulturelt ægteskab til at fungere. Så det er en skøn bog. Den er rigtig, rigtig fin, og den kan forudbestilles inde på Turbineforlagets hjemmeside. Jeg skal nok lige lægge et link i kommentarfeltet her. Og så, så er det det. Jeg vil bare sige, nu er den ude. Ja.